Hvordan har man det, om I er blevet dansk mester? Ja, det er sindssygt godt. Nu er jeg ikke engang står i kraft, så får man helt opkørt. Ja! Hvordan har det med, hvis der er gået til at ske sidste år? Det er lidt anden følelse, må man sige. Så det er klart, vi har noget at reversere, så det er helt fantastisk nu. Jeg tror ikke, de går hjem før i morgen heller. Hvornår går I hjem? Nu er vi skal i hvert fald ikke hjem forløbet, så meget kan jeg sige. Hvor slemt bliver det? Det er rigtig, rigtig slemt. Jeg tror ikke, der er noget træning i morgen. Der kommer jeg i hvert fald. Og hvordan føles du med til at vinde? Thank you.